Hej og velkommen til. Det her det er den første video i videoserien om, hvordan du får den her lækre, fantastiske drømmefri fod, som vi alle sammen kan gå og længes efter. Det her det er videoen her, den er både for dig, som er startet helt ny op med din hund, og næsten træner hvad som helst med din hund, for det er den samme grundteknik, der gælder i det her. Det kan også være, at du allerede er i gang med din fri fod og bare trænger til nogle fif, nogle forbedringer, noget inspiration, fordi der er noget, der driller dig. Så uanset hvor du egentlig er i din træning med din hund, så vil den her video hjælpe dig. Det vi skal tale om i den her video, det er noget, som er min store, store passion, og det jeg virkelig, virkelig brænder for. Og det er jo en af mine store, så kan man kalde det why, hvorfor jeg træner hund, og hvorfor jeg synes, det er så vanvittigt spændende. Når der vi træner hund, så ser jeg det som sådan en lang udviklingsrejse, sådan en ongoing study af, hvordan vi kan blive bedre, bedre hundetræner, bedre til at formidle, bedre menneske, hvordan vi kan faktisk udvikle os som menneske ved at træne med vores hund og ved at lære af hunden, hunden som vores lærermester. Og det er grund til, at man kan tænke, hvorfor skal vi tale om det, når vi skal tale om fri fod? Og det skal vi, fordi det er så vanvittigt vigtigt. Fordi for at få den her lækre fri fod, hvor hunden virkelig stråler, hvor hunden elsker at være med dig, hvor hunden vælger dig til og synes det er sjovt og virkelig er på og synes det er helt vildt fedt, så kræver det en super god relation. Det kræver den her connection med hunden, hvor I virkelig kan connecte sammen. Så det er ligesom step 1, og der er mange step i det, så at sige, for at komme derhen. Men det er noget af det, vi skal tale om i dag. For mig så er det hele tiden vigtigt at tænke på, at resultatet, det er ikke det vigtigste. Det vil sige, formålet med at skulle træne hund, det er, at det skal være fedt, og det skal være sjovt. Resultatet deraf vil være vækst, og det skal ikke være omvendt. Så når det er helt vildt fedt, og vi virkelig nyder det, og vi har det godt, og vi connecter med hunden, og vi har det fedt med hunden, så vil resultatet deraf, det vil være vækst. Men det vigtigste, det er altså følelsen bag. Så det er det, vi skal have fat i, og hvordan vi får udviklet os, hvordan vi får udviklet den her relation, så vi kommer frem til den følelse, vi faktisk ønsker. En lille advarsel til dig, inden du siger, cool, nu kaster vi os ud i det, det er, at det rent faktisk kommer til at kræve noget af dig. Fordi den her video, den handler om dig og ikke din hund, og den handler om, hvordan at du bliver nødt til at ændre nogle ting, som du gør i din træning, for at din hund kan give dig noget mere af det, du ønsker. Din hund vil spejle dig, så hvor du ligesom er, og hvad det er, du lærer den, det er det, den vil tage med sig. Så det handler mest af alt om dig i den her video. Det er også derfor, at der er så sindssygt mange, og det, der ligesom skifter træningsmetoder, eller siger, at den her metode virker ikke, eller prøver noget andet, og ligesom shopper lidt rundt i forskellige træningsteknikker. Der er også nogen, der kan blive sådan helt religiøs omkring en træningsteknik og sige, at det er den eneste rigtige måde. Pointen er, at det egentlig, hvis du hele tiden ændrer træningsteknik, men du ikke ændrer din grundlag, din måde at være på i verden og med din hund i det hele taget, så kan du bruge alle de mærkelige træningsteknikker, du overhovedet har lyst til, og der er ikke noget, der vil ændre sig, du hele tiden stagnerer samme sted. Så det kan være sammen med at hele tiden få nye fifting, nye øvelser, det kan være fantastisk, men ændrer du ikke den grundlæggende følelse, der ligger bag hos dig, så vil det ikke ændre noget som helst. Så hvis det er, at du træner dig fri i fod, men du konstant har følelsen af, at det er lidt noget, der skal overstås, og noget, der ikke er rigtig fedt, eller at hunden egentlig bare skal tage sig sammen og gøre det, og så videre. Så det, uanset hvilke træningsmetode du vil bruge, så er det det samme resultat, du vil få. Så lille advarsel, det er, at det kommer til at kræve nogle ændringer hos dig. Det er sådan, at energien bag, eller vi kan sige følelserne bag vores træning med hunden, er vanvittigt vigtigt. Når det er, at du lærer noget med din hund, eller træner med din hund, og sammen med din hund, og går fri i fod med din hund, så vil hunden altid koble en følelse på det, du laver med hunden. Så det vil sige, at hvis det er, at du at du er lidt forserende i din træning, du presser lidt, du bliver lidt irriteret, eller at du faktisk har sådan en grundlæggende frygt i kroppen, når du træner. Og så er der mange, der siger, hvad snakker hun om, det der frygt i kroppen? Og det er fordi, at der er så utallige mange hunde og hundefører, der faktisk har frygt i deres træning. Og med det der mener jeg, at så snart de kommer ind på en træningsbane, eller snart de skal til at lave et eller andet, så vil der faktisk være den her forventning, at åh nej, bare det her ikke sker, eller åh nej, bare det her kommer til at gå godt, eller
åh, skal vi virkelig lave den der øvelse med den der kegle der? Det plejer jeg ikke at gå skide godt. Eller skal jeg gå over ringbåndet her med min hund? Det er også lidt farligt. Så i det hele taget, så kan der være sådan mange elementer af frygt. Og det er især for hundefører, som virkelig gerne vil et eller andet sted hen med sin hund, som gerne vil præstere med sin hund, som gerne vil vise, hvad hunden kan, så kommer der ofte meget hurtigt frygt koblet på. Det er samme, der gør med hundene, fordi de også spejler os, og hvis de kan mærke, at en hundefører der lidt ude at skide, så vil de også begynde at komme lidt ude at skide. Der kan der være flere reaktioner på det. Der kan også være tit hunde, der ikke bliver lyttet til. Hunden, der kommunikerer, de synes noget er svært, eller kommunikere til dig, du er lidt off, jeg forstår dig ikke, du er ikke lige til stede, eller du får se, at du presser, du ser mig ikke. Hvis det ikke bliver lyttet til, så bliver de faktisk frustreret. Så alt efter, hvordan vi også agerer på det, så kan der ske nogle forskellige ting. Der er nogle hunde, som slet ikke bliver lyttet til, og så sker der det, at de får ikke lov til at kommunikere. Det er det, jeg vil kalde indlært hjælpeløshed. Det vil sige, at der er ikke nogen mulighed for at sige til og fra i træningen. Det er sådan her sort-hvidt punktum. Der er ikke noget at gøre. Du skal følge mig. Kæft, ridder retning. Mere eller mindre. Der kan sagtens være leg og belønning og sådan noget, den her træning, men hvis der ikke bliver lyttet og grundfølelsen af, at du skal egentlig bare høre, hvad jeg siger, og der er ikke plads til, at du ikke lige synes, det her det er fedt, fordi sådan er det ikke nu. Så vil hunden, nogle hunde vil dæmpe. Det her, der er også nogen, der kommer og siger, at de har en doven hund, eller en hund uden energi. Og det kan være det her med, at hunden ikke føler, at den har et valg. Der er også nogle hunde, som reagerer modsat på det, de stresser faktisk op. Og nogle gange kan det være sådan en lille stress, man ikke rigtig ser, men som senere hen i træningen bliver mere heftig og heftigere og heftigere. Og det er den her følelse af, man kan sige, disempowerment, at de ikke har nogen følelse af kontrol, men hele tiden får altså både kørt på med vild smæk med stress og legetøj, og samtidig ikke har noget valg i træningen. Jeg håber, du er med på, hvad jeg mener i forhold til det her. Det, der tit kan ske i forhold til det her, det er udover selvfølgelig, at de bliver stresset, og det i sig selv giver en masse følger, som ikke er på nogen måde ønskværdige i verden, i livet eller i træningen. Det, hvis du selv har prøvet at have stress, du ved, hvor forfærdeligt det føles, og det samme gør det for vores hunde. Så følelsen af stress er helt klart, heller jeg vil også sige, at den der stress for hunden kommer over, det er også en uhensigtsmæssig stress. Så det jeg selv går efter i min træning, det er at have en hund, som elsker træning, men som er balanceret og som er glad. Og så har masser af energi, men er glad. Så det her, der sker med de hunde, der ikke bliver lyttet til, de får den her form for stress. Og det, der faktisk kan ske senere hen, det er, at det også kan komme ind som skader i kroppen. Og det er det, fordi de blokerer i kroppen, eller de får spænding, og de spænder op. Og så kan vi også gå og tale om, at vi ønsker en fri ved fod, hvor hunden bare er helt cool, og den ikke stresser, og den går helt balanceret. Men for at vi kan komme derhen, så kræver det altså, hvis der først starter et andet sted, og det er den indre ro. Så det er her, vi skal ind og arbejde med os selv, fordi vi kan godt have en hund, der stresser. Og så kan vi sige, at jeg kan ikke slappe af, fordi min hund den stresser. Men basically, så er det dig, der er en voksen i den her relation. Og det er sådan, at naturen er sådan, at er vi et sted, hvor der er sindssygt meget uro omkring, og så er det vildt svært at slappe af. Og det samme er, hvis du er vildt urolig og vildt stresset, så er din hund sindssygt svært ved at slappe af. Og samtidig, hvis den så ikke bliver lyttet til, så kan det gå helt galt. Men pointen i det her, det er dig, der er den voksne, så det er dig, der skal starte med roen, ikke hunden. Du kan ikke gå og vente på, holder op med at gøre det, den gør, så du kan slappe af. Det er dig, det starter med. Så start med at få din indre ro frem. Når du har din indre ro frem, så vil hunden spejle det, og så skal vi begynde at give den tid til at komme af med stressen. Hvis der er en seriøst indlært hjælpeløshed i det her, så vil du faktisk have en periode, hvor hunden, hvor du kan synes, den begynder at afreagere lidt bagefter. Kører op eller har nogle mærkelige reaktioner på, at du begynder at stresse ned. Og det er helt normalt. Så uanset hvad egentlig, så er målet her, at vi skal ned til den indre ro, ned til kernen, ned til bare at være. Hundes vigtigste budskaber er oftest, at vi er nok. Og det kan lyde sådan helt, helt simpelt og helt lidt for simpelt i virkeligheden, men dealen er bare, at det hele det handler om, det er, at vi er nok, og vi skal bare være. Human beings, dog being, altså vi skal bare være, vi skal ikke præstere, vi skal ikke forsere. Og det mest fantastiske ved det her, det er, at når vi egentlig finder frem til roen, når vi finder frem til
der, hvor det føles fedt, og frem til glæden i træning, så vil væksten komme. Resultatet af det vil være vækst. Men vi skal derned tilbage, back to basic, og finde roen frem. Og få kommet ned, hvor det føles fedt, og hvor vi ikke forserer. Og for jer, der tænker, cool, det kan slet ikke være mig, hun taler om, fordi jeg træner slet ikke som min hund, så vil jeg sige, at det er noget, næsten alle hundefører kommer til at gøre det der med at presse og forsere. Og selv, jeg kender det selv fra mit eget liv selv, hvor jeg tænker, hold nu kæft, jeg træner jo mega positivt. Jeg har nærmest ikke engang fejlmeldinger i min træning. Jeg er jo altid sød og masser af legetøj og godbidder. Ja, men hvis min energi bag kan blive forserende, og det kan den ret hurtigt blive, især hvis man skal op til en konkurrence. Eller man har den der, nu skal det bare lykkes, eller nu må du lige tage dig sammen, eller jeg har ikke tid til, at du synes, det er det svært lige i dag, eller nu skal du løbe hurtigere. Så for mit eget vedkommende, det kan jeg tage ind her, det har været noget med fart, hvor jeg tænker, jeg skal virkelig træne fart med den her hund. Det var Effie, jeg tænker, ej, hun skal virkelig bare løbe stærkt. Jo mere forserende og presset jeg blev på, og hun skal bare sindssygt løbe stærkt, jo mindre sjovt var det, og jo mindre sjovt det var, jo langsommere løb hun. Og det er selvom jeg står med boldkanoner og legetøj og alt muligt andet. Jo mere jeg presser, jo mere jeg forserer for at få et eller andet resultat frem, jo mere vil min hund lukke ned og give mig det modsatte af det, jeg ønsker. Mega vigtig viden. Så min første ting til at give jer her i den her videoserie, det er altså, at det skal føles godt. Det skal være sjovt. Vi skal have det fedt. Vi skal have glæde. Vi skal have lykkebobler i vores træning. Og det samme skal vores hund. Når vi er der, så vil væksten komme. Så ændre ro, glæde, have det fedt, føles godt inden i. Kunne arbejde med en rolig, have det fedt inde i kroppen. Deraf vil væksten komme. Mega vigtig viden, at det ikke er omvendt, som langt de fleste tror, vi skal knokle. Og så vil resultatet komme. Vi skal yde for at nyde osv. Delen er, at vores følelser bare hele tiden bliver koblet på det, vi gør. Og hvis vi har den her knoklende, forserende energi, så er det det, vi vil tage ind i træning. Og senere vil det vise sig som stress eller noget andet hos hunden. Skader i værste fald. En anden ting, jeg har lyst til at dele med jer her, det er for, hvad er det, 5-6 år siden nu, der fik jeg min første border collie. Så var min store lærermester og min store inspiration stadigvæk den dag i dag. Hun findes ikke mere, men hun er stadigvæk nok en af de hunde, der har lært mig allermest og lærer mig allermest stadigvæk. Og det var Kiddo. Da jeg fik Kiddo, der var jeg så forhippet på at gøre det rigtigt. Jeg havde allerede været i gang på 2 forskellige hundeinstruktøruddannelser. Læst alle bøger, nærmest tror jeg, der findes, om hundetræning. Jeg var i gang på en anden instruktøruddannelse, og jeg var simpelthen så forhippet på at skulle gøre det rigtigt. Det jeg var gået i gang med på det tidspunkt, da jeg fik hende, det var at dykke ned i klikkertræning og var vildt fascineret af det. Og jeg elsker klikkertræning, og jeg bruger klikkertræning og drager stor fordel af det i min træning. Pointen med det her, det jeg vil sige, det er, når vi bliver så forhippet på at gøre noget rigtigt, når vi gør noget til en religion i forhold til do's and don'ts, og sådan her gør jeg i hvert fald ikke, eller jeg gør altid sådan her, eller jeg vil aldrig ændre på min tankegang omkring. Det bliver sådan, altså håber du mig, det kan blive sådan religiøst på en måde. Når man har det sådan, og virkelig være så forhippet på at gøre det rigtigt, og det er jo egentlig den bedste intention for os, at vi virkelig tænker, jamen jeg vil virkelig bare gerne gøre det rigtigt med den her hund. Og vi kan også have, når vi får en ny hund, så kan den samme følelse komme. Jeg har lige fået lille Noelle, der kender den så godt. Den her gang, der vil jeg gøre det hele rigtigt. Og der er intet galt i den følelse. Pointen er, når det bliver, at vi får en masse, jeg vil ikke gøre det, jeg vil aldrig gøre det, og det er i hvert fald det eneste rigtige, det er at gøre sådan og sådan og sådan. Når vi gør det, og vi så samtidig begynder at fokusere på, skulle jeg sige, hele tiden teorien, og der hvor vi gerne vil hen, så begynder vi faktisk ikke at se vores hund. Så for mit eksempel med Kiddo, så var det, at jeg fik den her fantastiske border collie. Og hun var jo, jeg tænkte, nu var det nu, og nu skulle vi virkelig konkurrere, og jeg ville gå all in på agilityen på det tidspunkt, var min plan. Og købte hende som agilityhund og gik i gang med den her træning. Det der var, det var, at Kiddo på ingen måde passede ind i nogen af de her bokse. Hun reagerede på ingen måde på noget, at på de måder, som jeg havde læst i alle de her bøger her. Og når jeg forsøgte med nogle forskellige teknikker, så reagerede hun også mærkeligt på det. Eller ikke mærkeligt, hun reagerede. Ikke som det stod i bøgerne, så at sige. Og når jeg tænker tilbage på det i dag, så gik jeg sådan en lille smule kold i mit hoved omkring det, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi jeg blev frustreret over,
at det ikke fungerede, som jeg havde ønsket. Som det, jeg altid havde lært, at jeg ikke kunne bruge det. Jeg kunne stå der med alle de her træningsteorier, og jeg kunne simpelthen ikke få det til at fungere. Og det, der skete, det var jo, at jeg hele tiden... Hun var ikke, som jeg ønskede, så jeg blev sådan meget forhippet på at få hende derhen, hvor jeg tænkte, at det var godt at være. Så jeg begyndte sådan lidt at skulle fikse hende, lidt at ændre hende til at skulle være noget andet, end hun virkeligheden var. Så jeg havde et billede af, at alle hunde var glade, hvis de legede rundt og løb med alle andre hunde. Et billede af, at vi skulle i hvert fald gå på hold, og vi skulle i hvert fald gå til alle mulige forskellige, altså det kunne både være agility og konkurrencelydighed, og vi skulle i hvert fald også deltage i nogle konkurrencer, for det var helt klart det bedste hundeliv for os. Og for at passe ind i det, så er det, at hunden helst skal passe ind i nogle kasser også, og den skal helst ikke synes, ting er farlige, den skal helst ikke... Der kan være alt muligt. Du er med på, hvad jeg mener i det her. Alle de forskellige historier, vi kan have om, hvordan hundene skal være eller ikke være. Helst det heller ikke gø for meget, når man kommer ind i et rum. Helst det ikke hoppe op. Helst ikke det ene og det andet. Pointen med det her, det var, at jeg simpelthen glemte at se min hund. Og det gjorde jeg i lang tid. Og det kan være sådan helt smertefuldt næsten at indrømme, at det var sådan. Men sådan var det, fordi jeg var så forhippet på at komme et sted hen, at jeg faktisk ikke så hende. Og det kan være, og så tænker man, du så hende der lige, for jeg der kender mig. Fordi yes, jeg gjorde sindssygt mange ting, og jeg adfærdsbehandling og kontrabetænkning. Jeg begyndte at læse og studere om bad behavior adjustment training. Der var ikke det, jeg ikke gik ud i. Og jeg elsker de her metoder. Intet galt med dem på ingen måder. Det, der var galt igen, det er energien bag. Hvis det bliver en forcering energi, hvor mit mål det er at ændre hende, hvor mit mål bliver vækst, og målet bliver ikke, at vi skal have det sjovt, så er det begynder at gå galt. Det er sådan, at følelsen for hos hunde, der vi kan kalde play eller leg, for mennesker er det glæde og lykkebobler og den her, hvad skal man sige, lykkefølelse. Den følelse, det er den vildeste følelse. Udover at det selvfølgelig føles fantastisk, så er det faktisk den følelse, som gør, at hjernen udvikler sig allermest. Det er den følelse, som har allerstørste påvirkelse på vores udvikling og på vores reaktion, også på omverdenen og vores læring. Så følelsen af lykke, følelsen af det der med, at vi skal lege, og det skal føles godt. Igen, det der med formålet er ikke vækst. Formålet er, at vi skal have det godt. Det er den indre ro og lykke, og deraf vil væksten komme. Det er så vanvittigt vigtigt, fordi hvis du hele tiden bliver forhippet på et mål, så vil du ikke kunne nyde rejsen, og det vil ikke føles fedt på vej derhen, og så vil væksten faktisk udeblive. I forhold til lykkebobler, følelsen af indre ro, det at bare kunne være, have glæden og for hundens vedkommende oversat lidt til leg. Det er den følelse, som har allerstørst udvikling på hjernen. Det er hjernen, der udvikles via leg. Og sunde, glade, friske dyr, de vil lege. Og det gør de, når de føler sig trygge. Dyr, der ikke føler sig trygge, de har svært ved at lege. Og det kan både være, at når de kommer ud på en træningsplads, de har svært ved at lege, eller... Når de er, du kan tit se det, hvis du træner med, når der sker et eller andet, så kan du ikke få hunden til at lege med dig bagefter. Så det er faktisk et tegn på, at den ikke er tryg i situationen. Så det er ligesom step 1, det er at kunne komme derhen, hvor det føles godt altid. Leg er sindssygt vigtigt. Det udvikler også det sociale bånd mellem mennesker og mellem dyr. Også dyrene blandt hinanden og faktisk også for mennesker. Dem du har det sjovt sammen med, det er faktisk dem du connecter bedst med. Hunde, de foretrækker steder, de har leget. Hunde foretrækker mennesker, de har leget med. De foretrækker andre hunde, de har leget med. Så de foretrækker helt klart den her følelse af, noget føles fedt. Og det er jo helt klart og helt naturligt, og stadigvæk sådan lidt sådan for mennesker nogle gange at forstå. Nå, så det skal egentlig bare føles fedt. Yes, det er lige præcis det, det skal. Og det er det samme der med din frie fod. Du kan ikke træne vedholdenhed eller en masse detaljer på din frivillige fod, hvis følelsen bag ikke er okay. Så step 1 er værdien og legen og følelsen af, at det skal være mega fedt at gå den her frivillige fod. Her til sidst vil jeg bare sige, du er velkommen til at dele videoen her med andre, som du tænker kan have glæde af den. Og virkelig husk på det her, når du kombinerer
al din viden omkring bevidsthedstræning, din indre tilstand, din indre ro, dine følelser og hundens følelser. Når du kombinerer det med den tekniske træning, så er det skrejste limit, har jeg lyst til at sige, når jeg står her, det her smukke sted. Så er der virkelig ingen grænser for, hvor du kan nå hen med din hund. Men begge dele skal kombineres. Det går ikke, at du kun tænker på den tekniske del, eller kun begynder at tænke på bevidsthedstræning. Det hele det hænger sammen. Og det skal vi tale meget mere om i den næste video, hvor vi skal tale mere om den tekniske del af træning, og hvor vigtig den er. Så jeg ved, du kan gøre det. Jeg ved, at det er muligt. Jeg har set det igen, uanset hvor du er i din relation med din hund, uanset hvor du er i din træning med din hund, så ved jeg, at du kan gøre det. Og jeg vil hæppe på dig hele vejen. Jeg glæder mig til at dele mere med dig i næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej.